już nie będę. Hvað er það? Við sjóðum við tíminn. Við fylgum þetta neyðir til að redda þetta. Nú er það? Þú sér. Ég í Vestirlands háskóli. Þetta enn almennleg háskóli með höfðfang í dans, músík, sanger, teater, kokkeri, forfant, kunst, maleri, keramik og kólagi. Du valgte selv dine far, så er dig, så det er dig, der bestemmer om skemaet skal være fyldt med musik og dansætning, eller om du vil bygge økkoles din hamsuge. Tak i store tanker i filosofi og kryte det hele med lækker mat fra kokkeriet. Vestirlands Høyskole er Danmarks økkoliske høyskole. Det har fokus på økologi, bæredygtighet, og en selvforsynde med vedvarende CO2-neutrale energi. De kokkene skaber til gode kokke, dagligt, matmirakler og økologiske rådgiver. Lærerne er engang redde entusiastiske, den nysgerrige utforsker, deres far som utevisere og som aktive utevere. Derfor er det ikke bange for at løbe et høj nivå i det enkelte fag. Om efteråret skifte det vejstiste vind og med kultret i Budapest gader og forholdet kun til komme med Kuba. Vestindens højskole har plads til 40 elever. Det er lige midt i den vestfriske natur med udsigt over indkøbning fjord og et øjekast bag den lille vesthavet rullet. Hvis du ser en fjende, drag den. Ok. Nu vi i Djurslands Føyhøyskole. Sættir han ære i at være rumlige og hard siden skolen åpnende i 2002 af rigtig mange vidt forskellige elever på vores kurser. Også elever som er fysik, underverdelshemmende. Det dyrke elevernes resurser giver dem sejre og medgang samtidig med, at vi udfører dem til at udnytte deres potentiale maksimalt. Det arbejder for at skabe en tri og levende hverdag for deres elever. Det kommer fra hele landet. På Djurens Forskole tilbyder vi en enstående fysiker, menneskelige og faglige rammer. Livet på Djurlands Folkehøyskole er naturlivsmært verið en fag og skólagang. Þið er alltid massir af debatt, projekter, sang og hyggjulegt samvarir með dýna nýja kamerater. Þú fá upplevelse og læring den andre rutinere og gefi list af positiv forandringar. Var enten det handler om sund livsstil, að læra en nýtt fag eller komme videre í livet. Þessu draum er enn útgitt. Fólkar þín er undirlega börist hefð til að dræta það. Þú verður sem er úr hlunum? Já. Vóne! Vóne!